Her ser vi det periodiske system. Her har vi de 8 hovedgrupper. Hovedgrupperne fortæller, hvor mange elektroner der er i yderste skal. Altså hovedgruppe 1 har alle 1 elektron i yderste skal. 2 har 2 elektroner i yderste skal, osv. Så har vi perioderne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. De fortæller, hvor mange skaller der er i hver grundstof. Altså, periode 1 har 1 skal, periode 2 har 2 skaller, osv. For eksempel, hvis vi tager hovedgruppe nummer 5, som vi har her, så tager vi periode 3, så kan vi aflæse, at her har vi altså P, som står for fosfor. Her, den kan vi så sige, at den har grundstof nummer 15, det vil sige, at den har 15 protoner. Vi kan også se, at i det periodiske system, der er det kun her, hvis vi kigger over i den øverste del, så er det alle grundstoffer. Altså er det periodiske system et skema for alle grundstoffer.